Hej og velkommen til Hostshops videopræsentation til de datalister, du møder i f.eks. dit produktkatalog, brugeroversigt med videre. Jeg vil vise et eksempel med produktkataloget. Jeg går derfor ind i webshop og produktkatalog. Disse datalister tilbyder mange muligheder, og listerne opdateres automatisk, så søgningerne, sideskift og andre ændringer af listen ikke forårsager, at browseren skal genindlæse siden. Dette giver dig en mere behagelig måde at arbejde på. Listerne viser som standard 20 resultater per side. Hvis listen indeholder mere end 20 resultater, er det muligt at bladre via knapperne øverst og nederst på siden. Vi kan også skrive det sidetal, vi vil over på, direkte ind her. Som vi ser øverst på siden, kan vi se forskellige søgefiltre. Du kan søge på specifikke ord her. Du kan søge efter kategori, og du kan søge efter producenter. Yderst til venstre side har du mulighed for at vinge de produkter af, du ønsker. Det kan du gøre, hvis du fx skal masseopdatere. På denne måde opdaterer de valgte produkter på én gang. Her finder du titel. De resterende felter afhænger af, hvilken dataliste du befinder dig i. Du har mulighed for at sortere i dette tilfælde produkterne efter de forskellige oplysninger, der er om produkterne. For eksempel kan du sortere efter pris ved at trykke på priskolonnen. Derefter vises en pil, som angiver, om den sorterer fra høj til lav eller fra lav til høj. Holder du musen over en kolonne, kan du også se, at en ekstra pil kommer frem. Trykker du på denne og går ned i kolonner, kan du vælge forskellige oplysninger til og fra med afvingning. Jeg kan f.eks. trykke på pris her, og så forsvandt den, og jeg kan vælge den til igen. Du kan også ændre rækkefølgen på kolonnerne ved at tage fat i en kolonne og drag and drop den. Du kan f.eks. sætte den foran producenten. Det er også muligt at ændre bredden på kolonnerne. Det gør du ved at tage fat her og trække dem til siderne. Ud fra administrationen links mod højre vil der optræde forskellige ikoner afhængigt af, hvilke indstillinger der er for dataene og hvilken dataliste du er i. Ofte vil slet og redigere knappen være der. Trykker du på slet knappen vil produktet slettes, og trykker du på redigere vil du komme ind på en ny side, hvor du kan skrive forskellige indstillinger ind. Ofte vil der også være sorteringsnumre i datalisterne. Her kan man sortere efter nummer. Jo lavere et nummer, desto højere placering. 0 er det laveste. På denne måde kan du nemt administrere og læse dine datalister i Hostshop-systemet.